Ja. Det er også det, jeg siger. Ja. Det er jo så meget godt, jeg er designated driver. Har du slet ikke drukket? Nej, kun en enkelt. Nå. Ja, det har jeg sgu da ikke lagt mærke til. Hvad? Det er fandme nice. Ja. Du skal da have et kys, skal du? Skal han ikke have et kys? Jo. Du skal da have et kys, skal du ikke det? Ikke? Det var lige, hvad jeg manglede. Skal vi ikke i jacuzzi senere? Altså, skider bjørnen i skoven? Altså, kan du så ikke ringe til nogle af dine veninder? Ja. Nej. Jo. Jonas, han skal sgu da have nogle damer med i... Jonas skal have nogle damer med i jacuzzi. Jo. Det er du ellers altid held med, ikke? Hold da op. Vi sover bare her, ikke? Jo, det kunne være hyggeligt. Skål. Skål. Hvad laver Jonas? Han skulle lige tage det telefon. Med sin nye fyr. Hvad? Fyr? Ja, altså du har det ikke for mig. Jeg har lovet ikke at sige det til dig. Men jo, han ses med en fyr. What? Altså Jonas? Jonas, det var pigerne med i jacuzzi, Jonas. Nå, men jeg tror sgu også, jeg smutter i sengen. Nej. Hvad? Godt lige drikke ud, altså. Hvad? Er det hente nogle øl eller andet? Jo, men jeg tror I har noget, I skal snakke om. Nå. Ja. Okay. Ja. Ellers så går det godt. Ja, for fanden. Altså, jeg synes ikke, den bobler. Nå. Nej. Altså, hvad fanden? Altså, den boblede ikke. Vel? Jacuzzien, den boblede ikke. Vel? Nej. Jonas? Nej. Nej, men nu bobler den jo heller ikke, vel? Altså, det er jo heller ikke en jacuzzi, der har jeg sagt. Bare et opvarmet udendørs bad, ikke? Nå, okay. Godnat, dreng. Godnat. Hvorfor er det en hemmelighed? Hvad mener du? Marie, hun siger, du ses med en fyr. Jeg vil gerne selv have sagt det. Men ja, jeg er homoseksuel. Altså, det er jo ikke, fordi jeg ikke vil sige det. Altså, det er bare mærkeligt, altså. Eller, det havde jeg bare ikke tænkt, eller... Jeg tror sgu også, jeg smutter i seng. Altså, Peter. Jeg kan bare ikke få det til at give mening, altså. Vi har delt telt sammen på Roskilde, og... Ja, men det har jo ikke noget med det at gøre. Altså, jeg er jo også forvirret, men der er jo ikke noget, der er bange for. Det er jo bare min seksualitet. Er du overhovedet sikker, eller? Men det er da lige meget, hvor sikker jeg er. Vi er jo bedste venner for helvede. Jeg går ud fra, at vi stadig kan kramme hinanden. Jo.